Okay. Hej Andrea. Vi er på vej op på Storskolen, og vi har sat min telefon fast på min trøje, så... Fordi jeg har mine hænder fri, så ja. Så vi går bare lige, mens vi filmer. Så hvis det bliver en trap, så er det fordi, at det bare... Ja, så er det fordi, den falder af. Ja, ligesom der. Ja, for eksempel ligesom der. Okay, jeg sætter den over. Så sætter vi den lige hurtigt på plads igen, og så vender vi tilbage. Godt, jeg har lige fået den på plads igen. Så går vi videre. Jeg føler også, at det snart falder ned. Men det gør den ikke. Bare hold den her indenunder. Ja, jeg gør bare sådan her. Jeg holder bare sådan her. You got me, girl. Okay, så vi er på vej op på Storskolen, fordi vi skal danse TikTok og købe karusel og alt muligt sjovt og fedt. Så det er vi lige på vej til. Så vi vender lige tilbage, når vi er deroppe. Okay, update. Den er... Vi er lige gået sådan 3 skridt, og så så vi den her. Den er virkelig faldet ned. Prøv at se derovre. Se, det her det er hullet, vi skal stå i. Der er vand i. Godt. Vi går lige tilbage, og så vender vi tilbage, når vi er derovre. Okay, nu filmer vi bare lige resten af vejen. Virkelig, virkelig gode bænke, seriøst. Virkelig gode. Og de er bare sådan, prøv at se. Nu er det noget kirkegårdbænke, fordi de går sådan her. Ja. Godt. Så er vi på forhindringsbanen. Nu skal vi op på græsplænen, og så skal vi op på trampolinerne, og så skal vi op til karusellen. Så, nu kommer vi til trampolinerne. Nu holder jeg godt fast, fordi nu hopper jeg. Jeg gjorde det. Bare lige undskyld, hvis det rystede så meget. Det var min trøje, der ryster. Boom, shakalaka, boom, shakalaka. Lad os se Andrea. Wow! Okay, nu tager jeg lige min telefon ned, og så stopper jeg. Ja! Yay! Vi klarede det. I gør Andrea. Jeg tror ikke, Andrea, hun klarede det.